Næste kamp på måtte 2, er vi plus 99, Joachim Andersen og Thomas Dybro. Det er derfor, jeg spiller til bridge. Ja. Man kan godt kæmpe. Ja, det er den eneste. Det er den første, så... Jeg synes, det var godt og godt. Men var det ikke den første, der var hårdt? Jeg har ikke sat mig kontrol. Det var jo en dum kisse. Du skal bare på toppen, så det er det, du plejer. Expert. Tor Heidegger, Lauritz.